Forestil dig en verden, hvor den teknologi, vi benytter i dagligdagen, opfører sig som en levende organisme. Hvor de solceller, der forsyner os med energi, konstant fornyer sig selv. Hvor computere reparerer og udvikler sig selv. Og hvor læger behandler patienter med levende medicin, som helt af sig selv finder frem til at helbrede sygdomme inde i kroppen. Det kan lyde som ren science fiction, men en forskningsgruppe på Syddansk Universitet arbejder målrettet på at gøre det muligt. Der har vi en arbejdsgruppe, eller et team, hvor vi forsøger at lave kunstigt liv, og vi forsøger at lave liv på den simplest mulige måde, vi kan forestille os. Levende teknologi er et tværfagligt forskningsfelt, der kombinerer computervidenskab, biotek og nanovidenskab. Her arbejder forskere med at skabe en intelligent teknologi. En teknologi, der har potentiale til at ændre den måde, vi lever på i dag. Med helt fremme i forskningens internationale frontlinje, finder vi den danske professor Steen Rasmussen. Vi starter med, hvad skal vi sige, grundlæggende fysik og kemi, så vi bygger levende materialer ud af ikke levende materialer og prøver at forstå, hvad det betyder at være levende. Og det gør vi dels, fordi det er en af de største videnskabelige udfordringer, jeg kan se, vi har i dag, og som vi kan løse i dag på den ene side, og så på den anden side også, fordi hvis vi kan beherske og forstå, hvordan vi laver kunstige levende materialer, så vil vi også kunne lave en ny slags teknologi, der er baseret på de samme principper som liv. Og det betyder, at vi vil kunne få teknologi, som har alle de vidunderlige egenskaber, som levende systemer har. Jeg ser meget klart, og jeg kan mærke det hele kroppen, at de her levende teknologier, det bliver det næste naturlige trin, det bliver det næste store, det bliver grundlaget for den næste store teknologiske revolution. Og det følger naturligt efter, hvis man ser historisk på det, 1800-tallets industrielle revolution, hvor vi automatiserede masseproduktionen i fabrikker, og så til slutningen af 20. århundrede, altså IT-revolutionen, hvor vi automatiserede personlig informationsprocessering i computeren og vores netværk, internettet. Og det næste, det bliver, så vi kombinerer de to ting. Og de egenskaber, som den nye teknologi har, det er en kombination af de to. Det er både informationsprocessering og produktion, og det er præcis det, som levende systemer kan integrere på en meget smuk måde. Og det er det, vi nok skal finde ud af at gøre teknologisk. Steen vokser op i 60'ernes Nordsjælland. Hans far er murer og bonde, og moren er hjemmegående. Steen er en nysgerrig, hvidebegærlig dreng, og han elsker naturen. Steen husker barndommen i Nordsjælland som en dejlig og sovløs tid, selvom forandringens vinde blæser. Og 60'ernes eksplosive samfundsudvikling går der heller ikke ubemærket forbi. Der kan jeg huske som barn, hvordan at det her landskab det forandrede sig fra at være sådan relativt åben og frit, blev forvandlet til et tæt bebygget sommerhusområde, hvor at vi faktisk ikke kunne bade, altså badningen blev forbudt på grund af forurening. Og det kan jeg huske, det gjorde meget stort indtryk på mig. Jeg kan huske, både som dreng, men også som ung, at jeg har brugt meget tid på at spekulere over fremtiden og hvad jeg ville. Jeg tror, man vil sige, at jeg var meget målrettet. Og da jeg blev student fra Frederiksborg Statsskole op i Hillerød, der havde jeg en vision eller en idé om, at jeg ville finde ud af eller forstå, hvordan at menneskets aktiviteter kunne harmonere bedre med naturens måder. I 1974 beslutter Steen sig for at læse på Polyteknisk Læreanstalt, i dag DTU. Valgfriheden mellem de forskellige natur- og ingeniørvidenskaber, der optager ham, er stor, og han håber at kunne stykke sin egen uddannelse sammen. Men det går dog langt fra som håbet. Jeg finder ud af, at der ikke er nogen skemalagte uddannelser, som passer til min drømme, eller for den sags skyld adressere, hvad jeg mener, verden har brug for.
Men jeg prøver at finde mig til rette i et studiemiljø, som jeg dybest set er meget utilfreds med, og som jeg synes er meget kedeligt, fordi jeg ikke rigtig ved, hvad jeg ellers skal gøre. Jeg synes alligevel, det var det bedste, jeg kunne gøre på det tidspunkt. I 1975 bliver Sten i en alder af bare 19 år far til datteren Christina. Denne begivenhed får stor betydning for de valg, Sten træffer senere i livet. Den noget uventede ankomst af Christina, min ældste datter, har haft stor indflydelse på mit liv. Også min karriere. Jeg er sikker på, at det, at hun kom så tidligt, var med til at ændre mange af de ting, jeg gjorde i mit liv. Det var sådan, at jeg var temmelig vild som ung og havde en masse planer om at gøre vilde ting. Jeg ville have taget til Canada og live off the land med bue og pil og i Nord-Canada. Og jeg havde idéer om, at jeg skulle op på K2, som er en af de her bjerge i Himalaya, og jeg ville være med i World Round Race med sejlbåd. Og bare for at nævne nogle af tingene, men når man får sådan et barn, så jeg tror det er helt biologisk, så ændrer ens prioriteter på en helt naturlig måde. Og jeg havde en masse energi, og det brugte jeg, så jeg brugte så det på studierne, eller noget af det i hvert fald. I 70'erne er Sten ligesom mange af sine jævnaldrende optaget af samfundet. Han vil være med til at forandre verden, at skabe et nyt og bedre samfund. 2 år inde i ingeniørstudiet synes han derfor, at han bliver nødt til at læse psykologi og sociologi. Altså jeg finder jo lynhurtigt ud af, at både på psykologi og sociologi på det tidspunkt, de studier de var præget af en politisk slagsmål, hvor der på den ene side, den ene gruppe, der var positivisterne, den anden gruppe, der var marxisterne, og de smed brosten efter hinanden. Og den sort-hvide måde at se på verden, det kunne jeg ikke affinde mig med. Min verden, den har mange nuancer. Så derfor så endte jeg på filosofi, som på det tidspunkt var lidt støvet, men på en god måde, i hvert fald for mig, belyste nogle af de essentielle problemstillinger omkring det at være menneske, og det at forstå, hvad naturen er, og altså i det hele taget prøve at finde svar til, eller finde svar på, eller adressere nogle af de fundamentale spørgsmål. Og det var noget, jeg gjorde i parallel med min studie på DTU. Årene på Københavns Universitet har gjort en forskel og har givet Sten en dybere forståelse af det at være menneske og hvad videnskab er. Samtidig bliver han på DTU introduceret til Forresters og Meadows systemiske forståelse af verden, samt Prigozhins og Eigens idéer omkring selvorganisering. Og han opdager matematisk kaos og fraktaler som nøglen til at forstå naturen. Nu ved han, at han har fundet sin vej, og han begynder som PhD-studerende på DTU. Der fik jeg lov til at rigtig studere de her selvorganiserende processer. Og selvorganiserende processer, det er jo processer, hvor der ikke er nogen central styring af, hvad der sker. Og eksempler på selvorganisering, det er jo for eksempel ser nede på stranden. Vi ser de her små, mønstre i sandet, når bølgen de kommer ind. Det er virkelig klitterne, at de bliver dannet af vinden. Det er mønstrene, vi kan se i skyerne. Det er næsten ligegyldigt, hvor vi ser hen. Når vi ser på stegepanden, og når olien bliver varmet nedefra, ikke, så får vi sådan nogle små sekskantede konvektionsceller. At selvorganisering, det er en del af det er så stor en del af de processer, vi ser rundt om os. Så når vi først har fået et øje for det, så kan vi se, at det er over det hele. Det er noget helt naturligt, hvor vi har energi. Vi har en energiflux igennem system, og så bliver den her energi, noget af den frie energi, den bliver brugt til at strukturere system. Der kommer en lokal orden. Og fundamentalt set, så er det er en kobling af de her selvorganiserende processer, der gør, at vi kan have levende systemer. Fordi der er jo en almindelig tendens i naturen til, at alting falder fra hinanden. Og det er det, man siger, at entropien vokser i verden. Men lokalt, der kan entropien, eller der kan orden, eller uorden, den vokser ikke overalt. Den kan lokalt aftage, så man får nogle små lommer
af meget stor orden, altså for eksempel liv. Sten færdiggør sin Ph.D. i 1985, men han er i vildrede med, hvad han vil med sit liv, og jobmulighederne som nyuddannet forsker er få. Det er en tilfældighed, hører han om et helt nyt forskningsfelt, kunstigt liv, som foregår på Los Alamos i USA, som er stedet, hvor man under 2. verdenskrig lavede de første atombomber. Jeg kan tydeligt huske, på et tidspunkt, så kommer der en af mine unge kollegaer ind med en news bulletin fra Center for Non-Nuclear Studies på Los Alamos, hvor der er en invitation eller en announcement om en konference om kunstigt liv, og han siger, Sten, er det ikke noget, du laver? Og jeg kan huske, at jeg var både chokeret og overrasket og begejstret over at se, at der rent faktisk var andre mennesker, der lavede de samme ting, som jeg gjorde. Jeg kontaktede dem, og jeg blev inviteret over, og det var så det, at mit amerikanske eventyr startede. Det var nærmest juleaften hver dag. Altså, jeg havnede et sted blandt nogle formidable dygtige mennesker, som, hvor de fleste af dem havde præcis de samme interesser som mig. Jeg havde masser af penge. Det var på den tid, hvor den kolde krig stadigvæk var i gang. Ikke? Der var masser af penge, der kom fra, kom fra atomvåbenforskning, som kunne bruges til forskning, altså grundforskning blandt andet til at forstå kunstigt liv. Stens arbejdsvilkår ændres dog meget pludseligt i 1989 med Berlinmurens fald. Det er naturligvis en glædelig begivenhed, men for Sten medfører den store besparelser i forskningsmidlerne. Og jeg har så flere muligheder. Jeg kunne i og for sig godt være blevet i sådan det der, hvad skal vi sige, lidt beskyttet miljø. Men jeg synes, det var, altså jeg var mere interesseret i at prøve at se, om nogle af de her fundamentale ting, som jeg arbejdede med omkring selvorganisering, om det kunne bruges. Og det ville så betyde, at jeg skulle springe fra det her mere grundlæggende forskning ud i et andet miljø, et anvendt forskningsmiljø, hvor man havde sponsormøder, og det var eksterne praktiske problemer, der skulle løses, og det var det, der bestemte, hvad der foregik. Og det var selvfølgelig, det var jeg lidt bange for, men altså til sidst så holdt jeg vejret, og så sprang ud i det. Det er i denne omskiftelige periode, at Sten stifter familie på ny. Det sker, da han i starten af 90'erne bliver far til Leif og Felicia. Sten er fortsat tilknyttet Los Alamos og den uafhængige tænketank Santa Fe Institute, men arbejder ikke længere med grundforskning. Han designer selvorganiserende løsninger til komplicerede systemer, blandt andet transportsimulatorer, satellitsimulationssystemer og webbaserede katastrofemanagementsystemer. Jeg oplever så, da jeg kommer over i det her andet forskningsmiljø, at min specialviden og alle de mange år, jeg investerede i at prøve at forstå selvorganisering, rent faktisk kan bruges. Jeg oplever, at jeg kan løse praktiske problemer, som andre mennesker går op i. De går så meget op i det, at de er interesseret i at betale for, at jeg arbejder med. Og det giver, altså det ændrer mit syn på hvad jeg laver, og det giver sådan en indre ro, fordi at altså det betyder jo, at jeg et eller andet sted altså ved, at de ting jeg laver kan bruges, og det tror jeg, det er vigtigt som menneske at gøre det. Det er dog stadig grundforskningen, der trækker. Og da den første lejlighed for at vende tilbage byder sig, er Sten klar. Ved indgangen til det nye årtusind mødes han med nogle gamle venner og kolleger på en konference om kunstigt liv. De fire musketerer, Marc Bedeau, John McCaskill, Norman Packard og Sten selv, beslutter sig for, at de nu er klar til at lave noget stort sammen. Visionen er et fælles forskningscenter, der skal fokusere på, hvad de i 2001 døber levende teknologier. En forskningens frontlinje, hvor målet er at udvikle en intelligent teknologi, der opfører sig fuldstændigt som levende celler i planter, dyr og mennesker. Potentialet både forskningsmæssigt og økonomisk er enormt. De fire venner vier nu de næste 5 år af deres liv til at gøre drømmen til virkelighed.
lykkedes mig så at få en af de her store institutional investments, en af de meget store grants fra Los Alamos, hvor vi får lov til at lægge bunden, om man så må sige, få startet på at skabe liv fra ikke levende materialer. Og det er Protocell projekt eller Protocell Assembly projekt, som jeg så får lov til at lede. Men altså fundamentalt set skulle vi finde ud af, hvordan de her grundlæggende ting, der gør materialer levende, det er, at vi skal have information til at spille sammen med et stofskifte i et eller andet afgrænset område. Og det lykkedes os faktisk i løbet af de her 3-4 år, hvor de her projekter de kører, og bevise eksperimentelt, at det kan lade sig gøre. Ved en konference i Venedig i 2004 møder Sten en gammel forskerkollega fra DTU-tiden, Ole G. Mauritsen. Ole er ansat på Syddansk Universitet i Odense, og han spørger direkte, om Sten kunne være interesseret i at vende tilbage til Danmark. Det viser sig jo, at SDU, eller Syddansk Universitet, er interesseret i at få mig tilbage til Danmark, hvis vi kan få co-sponsorering udefra. Og det er sådan, at det er den første ansøgning, den gik så ikke, men så den anden ansøgning, den kom så igennem. Og så har Grundforskningsfonden sammen med SDU så sponsoreret det center, som jeg nu leder i Odense. Og jeg tog så, det var selvfølgelig en spændende beslutning, jeg skulle tage efter 20 år i USA, og så flytte tilbage til Danmark. Men jeg synes, det var det rigtige tidspunkt, og så jeg pakkede rygsækken og tog familien og hele cirkuset med til Danmark. Fokus for vores arbejde på centret, det er at lave den videnskab, der skal til for at skabe minimalt liv. Så det er anden sidste trin, inden jeg sådan er færdig. Lave et fysisk-kemisk system, der er i stand til at tage ressourcer ind, lave ressourcerne om til byggestenen, således at det kan vokse og dele sig. Og denne her vækst- og delingsproces skal til dels styres af information. Og denne information skal kunne nedarves, således at den ene generation, eller den næste generation, den kan have information, der er en lille smule anderledes, end moderen havde det, den foregående generation. Og det betyder, at man kan få en lille smule anderledes vækst- og delingsproces i næste generation. Og det gør så, at man har mulighed for at få selektion, fordi forskellige individer de vil opføre sig på lidt forskellige måder. Og hvis du har selektion, har du også mulighed for evolution, og så er du færdig. Så hvordan går det, som det skal, eller er det tilbage med kemien? Det her, lige den her reaktion går faktisk sådan. Den bliver meget tid. Og hvad er det, du vil være skudt med? Det er de fem ting. Men det er sigtet på, hvad vi laver. Altså, vi har ikke lovet nogen, at vi kan lave liv, men vi har så stillet forskellige milestones op, eller milepæle op, som vi så skal vi systematisk arbejder hen imod. I løbet af det første år i Danmark starter Sten et andet nyt center, Initiativet for Videnskab, Samfund og Politik, ISSP. Der har til opgave at få videnskab og teknologi ind som en synlig og aktiv medspiller i samfundsplanlægningen og den offentlige debat. Det er tragisk at se, hvordan at der bliver taget beslutninger, der har indflydelse på mit liv og mine børns liv, på et usobert grundlag, altså hvor man ikke bruger den bedste viden, man har. Sten er optimist på de levende teknologiers vegne. Han tror, man vil komme til at se en øget bevægelse hen mod en teknologi, præget af levende og intelligente processer. Og at fremtiden byder på en langt stærkere integrering af levende processer på tværs af mange forskellige teknologier og institutioner.
Altså der er sådan en lang række, hvad skal vi sige, traditionelle teknologiske løsninger, som vi kan lave bedre, men også vores institutioner, vores menneskeskabte organisationer, de er jo baseret for en stor del på erfaringer, vi har gjort gennem industrialiseringen. Og de er jo forældet i forhold til, hvad der er muligt rent teknologisk. Og jeg kan mærke på min egen krop, og det er noget, som vi diskuterer meget altså mellem kollegaer, hvordan at vores voksende forståelse omkring selvorganisering, at det burde kunne benyttes til at lave bedre institutioner, hvor der var mere frihed for den enkelte, hvor der var mere plads til kreativiteten, hvor det ville være sjovere og, med så må sige, at arbejde. Og det tror jeg netop, at det bliver en af de ting, som den her nye bølge vil kunne gøre til virkelighed. Thank you.